rigtig hjertelig velkommen til Menu. Vi vil lige give jer en rundtur i deres nye auto her. Det er et super spændende koncept, fordi de tænker det som et sted at være i stedet for et sted at se. Så her er der både restaurant, café, og butik, og showroom og hotel. Så de har simpelthen fuldført konceptet. Alle de ting, der er her rundt omkring, møbler og lamper og accessories, det er Menus. De har lidt samarbejde i forhold til hotellet med senge osv. Men ellers er alt Menu her, så man kan rigtig komme og se, hvordan det vil give sig ud i et hjem. Så vi er lidt spændt på at vise jer rundt, så følg med. Velkommen til Gubi Showroom. Vi er på rundtur på vores 3 Days of Design og er nu kommet til Gubi. Så tag med på en tur rundt og se en masse inspiration til, hvordan I kan indrette med lamperne her. Der er god inspiration med både lamper og møbler, så følg med. Med vores 3 Days of Design Tour. Nu er vi kommet til Antradition, og bare vent og se, der er virkelig lækre nyheder at se på den her tur. Og læg lige mærke til de her lokaler, vi går i. Det er meget autentisk. Gammel bygning og hyggeligt og lækkert indrettet med farver på væggene og fede lamper rundt omkring. Så glæd jer til den her omgang.
Hej, og vi fortsætter vores rundtur på 3 Days of Design. Vi er hos Mutu nu, og de har simpelthen fået totalt renoveret og nydekoreret deres showroom her. Det er blevet super godt og et super spændende sted at være, fordi man kan simpelthen komme her og holde møder, man kan komme her og gå på café, man kan komme her og blive inspireret af alle deres lamper og deres møbler og se det hele i super fede omgivelser. Så se med. Turen gået videre her til Frederiksgade, hvor Newworks har showroom. Så kom med på turen rundt og se deres fine ting. Og vores rundtur her på 3 Days of Design vil være slut. Men vi vil lige vise jer showroomet ved Fritz Hansen. Der er rigtig mange fine ting og noget nyt også, så følg med.